Hej. Jeg tror lige, jeg skal finde ud af, hvad jeg skal gøre med den her. Så er det meget dag, tror jeg. Det er så meget tidligere. Sådan. Jeg er Nina Hørstrøm, og jeg er... Ja, jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt emne, det her med drøm og virkelighed. Fordi det er meget det, som jeg er interesseret i. Og selvom jeg har været interesseret i det på mange forskellige planer, så er det stadigvæk det her med, hvordan drømme de materialiserer sig, og hvordan ting materialiserer sig til drømme. Altså, hvordan kan vi forstå den verden, som vi lever i? Hvordan kan vi forstå de idéer, som vi er en del af? Og hvordan afspejler det sig i den måde, man ser tingene på? Det her, det er en lille, hvad skal man sige, slide over nogle af de ting, jeg har lavet. Jeg var så heldig, jeg var en af dem, der kunne få den flere ungdomsuddannelse dengang. Det var en mulighed. Og efter det, så er jeg så gået i gang med at læse sociologi. Så jeg har haft den her sådan meget praktisk tilgang til den kreative form. Og nu en mere teoretisk. Nu er jeg gået i gang med at læse noget, der hedder teknoantropologi. Og det er helt nyt for mig. Og måske en krise, måske er det ikke, det ved jeg ikke. For jeg har givet det lidt mere tid. Måske kan jeg få lov til at undersøge lidt mere af det her omkring, hvordan kreativitet bliver skabt, og hvordan det udvikler sig i samfundet. Med drøm og virkelighed. Man har den her fra drøm til virkelighed, og spørgsmålet er, om det er den her lineære proces, eller om man mere skal forstå det i et dynamisk perspektiv, hvor drømmen påvirker virkelighed, og virkelighed påvirker drømmen. Man kan spørge sig selv, om den måde, vi udtrykker idéer og tanker, de ikke er i alle de ting, vi omgiver os med. Den stol, vi sidder på, den arkitektur, vi går i, den måde, vi bruger teknologi på. Det, der driver mig rigtig, rigtig meget, det er en stor nysgerrighed. Og den nysgerrighed, den er både i forhold til mennesker, men også i forhold til den materielle verden, som vi er en del af. De teknologier, som vi bruger. Hvordan kan man undersøge verden? Hvordan kan man indsamle viden om, hvad vi er som mennesker? Og hvordan vi lever i verden, og hvordan vi påvirker den verden, som vi lever i? Det er svært at holde øje med, hvad der både sker her og der. Og det er det, der egentlig har været mit fokus gennem altid. Det har været i den her kreative proces, det er, hvordan undersøger man. Jeg tror aldrig, jeg har været særlig fascineret som kunstner af mig selv, men mere det, hvad sker der ude i de andre? Hvad sker der herude i verden, og hvordan afspejler det sig i den måde, som jeg selv er i verden på? Når man laver de her analyser, så er det, at man tager verden, som man ser den. Vi brækker dem ned i små dele, og prøver at forstå de her enkelte dele. Så kan man vælge at konstruere dem tilbage igen til den enkelte del, så laver man videnskab. Hvis man vælger at sætte det sammen på en helt ny måde, altså tage en del, som der er der, og en del, der er der, så laver man kreativitet. Det er i hvert fald mit perspektiv på, hvad forskellen på videnskab og kreativitet det er. Det, som ofte gør noget rigtig spændende for mig, det er, hvordan at, de muligheder, som vi har, de materielle grundvilkår, som vi har, hvordan de påvirker den måde, som vi færdes, og de tanker, som vi kan gøre os. Altså nu talte vi lige før her i pausen omkring noget med, hvordan internettet har forandret den måde, som den kommende generation de ser viden på. Og sådan nogle ting, synes jeg, er super spændende at undersøge. Så har jeg lavet nogle ting omkring bæredygtighed og kultur. Og det er jo meget sådan oppe i tiden, kan man sige, men på en måde så vil jeg håbe, at det aldrig nogensinde kommer ud af tiden. Fordi det er ligesom sund fornuft. Det er en form for rationalitet, som har gennemsyret vores samfund, at man gør ting på en bestemt måde. Men den rationalitet har vist sig, at den dur ikke længere. Fordi det, der var rationelt, det virker sig, det er i virkeligheden meget, meget urationelt. Så derfor så har jeg været med til at lave det her, der hedder grønne gorillaer, eller grønne aber, som vi også kalder os selv. Der handler om, at egentlig i bund og grund mest handler om, at man går ud i byrummet og bruger byrummet som sin egen lille have, eller sætter sit mærke på byrummet, der hvor man har lyst. Platform 4 har jeg været et af de steder, hvor jeg har, hvor jeg har lavet mange af de her praktiske ting, samtidig med at jeg har lavet nogle mere akademiske ting på universitetet. Og det er en rigtig god legeplads for dem, der har lyst til at lave projekter. Det man skal vide, når man går ind på Platform 4, det er, at man skal være meget selvkørende. Man skal selv have et drive for at få ting til at fungere. Nu er min kærlighed lige fandet på 3D-printning. Det er printning i
en almindelig forstand, men det man kan, det er, at man kan printe 3D-objekter. For eksempel den her halskæde, jeg har på i dag, det er en idé eller en drøm, der er blevet til virkelighed, kan man sige. Det er, og det her det er nogle eksempler på, hvordan ting kan materialisere sig. Hvordan man kan have nogle idéer, man kan bringe dem igennem en teknologi, og de kan komme ud som en slags virkelighed. Altså som et eller andet form for fysisk objekt, som vi igen bruger til de kulturelle konstruktioner, som vi er en del af. Spørgsmålet er, hvem der har adgang til de her teknologier, og det er noget, det jeg rigtig, synes også er rigtig spændende. Og en af de ting, jeg gerne vil lave med 3D-printing, det er blandt andet at lave 3D-printing for kvinder og for kunstnere. Sådan at man simpelthen tager niveauet ned, fordi det er ikke særlig kompliceret at 3D-printe, men folk de tænker, at den her teknologi er meget, meget svær. Og det er det ikke. Så det er noget, jeg vil arbejde videre med nu her i løbet af efteråret og vinteren. Fordi at kunsten bliver skabt i fællesskabet. Så det vil sige, at folk kan ikke sætte deres mærke på, og folk er ikke med til at ligesom bestemme, hvordan den verden, vi ser ud, som den verden, som vi lever i, ser ud, medmindre at vi selv er en del af det, at vi konstruerer den også. Så derfor så skal det ikke kun få, der skal sidde på magten til at konstruere den virkelighed, som vi er en del af. Nu skal jeg lige se her. Så kommer jeg til det med flugtbevægelsen. Og det handler egentlig meget om, at man er i nuet. At man forstår, at hvis man skal være kreativ, så handler det om, at på alle felter af kreativitet, om det er akademisk viden, om det er ilddans eller hvad det er, så skal man være til stede i det, man gør 100%. Og jeg tror først, at i det, at man kan være til stede og være fuldstændig åben i nuet, kan man indgå i relationer, der er åbne over for andre mennesker. Men det er rigtig svært at være der, og jeg øver mig også rigtig meget hver eneste dag. Det her det er min afsluttende kommentar, fordi at jeg som sagt er gået i gang med den her uddannelse, og jeg glæder mig rigtig meget til det, men jeg er også meget tvivl om, hvad der lige præcis skal ske, og hvordan, hvilke veje, mine veje skal gå. Ja.